Hennes Patchwork har lige fået de her smarte, klare, små bokse hjem. De findes i tre størrelser. Der er en, der kan være 27 ruller tråd, en, der kan være 18, og en her, der kan være 12. Som du kan se, er den lavet af klar plast, og der er sådan nogle stegjavertus, at tråden lige kan stå på. Så når først papiret kommer ud, er det jo nemt at gennemskue, hvad farve tråd du har, om det er til et bestemt projekt, eller det er fordi, du skal have det med på kursus. Så er der overblik over det. Og ja, de fås hos Hannes Patchwork.